Der løber mere end 160 km fjernvarmerør under Skive by, og der ligger strømkabler til mere end 10.000 boliger. Når man producerer strøm, anvendes kølevandet fra motorerne til fjernvarme. Fjernvarmeværket pumper det varme vand ud til brugerne i et lukket kredsløb. Her udnyttes varmen til opvarmning af brugsvand og radiatorer. Når energien i fjernvarmevandet er udnyttet, returnerer det til fjernvarmeværket, hvor det igen opvarmes. Det er Skive Fjernvarme. Skive Fjernvarme ejes af brugerne. Derfor er vores mål også klart at levere varme til os alle så billigt og miljørigtigt som overhovedet muligt. Fjernvarme er meget fleksibel, hvad angår brændsel. I princippet kan alle typer af brændsler anvendes. Og det er en stor fordel for vort miljø, at vi i dag kan udnytte ressourcer som blandt andet overskudstræ. Malene, vil du være sød og gå ud med skraldespanden? Hvad skal vi have spise? Kylling. I vore dage er adgang til strøm og varme en selvfølge. Det kan vi blandt andet takke fremsynede medborgere for. I begyndelsen af 60'erne blev det nemlig besluttet at etablere et fjernvarmefællesskab i Skive. Og i de følgende år forestod et omfattende ingeniør- og anlægsarbejde med opførelse af bygninger og nøje udtænkte rørføringer. I dag, et halvt århundrede efter den spæde begyndelse, foretager vi stadig nye tilslutninger. For jo flere brugere vi er, jo billigere og mere fordelagtigt bliver det for fællesskabet. Skive Fjernvarme vil mere end blot producere varmt vand i rør. Vi vil levere en god service. Det varme brugsvand reguleres her. Derfor tilbyder vi energirådgivning til vores forbrugere. Så får I et lille fradrag på varmeregningen. Vi har nemlig en målsætning om hvert år at nedsætte det samlede forbrug med mindst 3,25% i forhold til året før. Siden indførelsen af fjernvarmen er danskernes energiforbrug til opvarmning af boligen faldet betydeligt. Varmeforsyningen er simpelthen blevet mere effektiv. Skive Fjernvarme er fordelt på flere enheder med hver sin brændselstype. Det giver en stor fleksibilitet ved brændselsindkøb og øget forsyningssikkerhed til glæde og tryghed for vores forbrugere. Vores biolieanlæg, som udelukkende producerer varme, er vores ældste anlæg. Det blev etableret i 1963 og er siden løbende blevet udbygget. Brændslet, bioolien, kan bestå af for eksempel genraffineret spildolie, restfedt og olie fra madindustrien. Vi råder over to naturgasanlæg. Det ene producerer udelukkende varme i årets koldeste måneder, hvor forbruget er størst. Det andet naturgasanlæg arbejder med fire separate motorer i en kombineret kraft-varmeproduktion. Det giver en øget effektivitet og understøtter Danmarks alternative elforsyning. Vores biomassekedelanlæg er oprindeligt bygget til kul, men anvender i dag bæredygtige træpiller til forbrænding. Træpillerne fremstilles af savsmuld fra produktion og forarbejdning af træ. Her er der tale om naturens overskudder, der dannes hele tiden nye lagre. Hurtigere end vi kan nå at bruge dem. Som en tilbygning til biomassekedelanlægget opførte Skive Fjernvarme i år 2008 et nyt og ret enestående værk. Et såkaldt forgasningsanlæg. Her er brændslet også træpiller, men andre organiske materialer, f.eks. affald, vil også kunne benyttes. Det unikke ved denne proces er, at træpillerne ved hjælp af opvarmningen transformeres fra fast brændsel til brændbar gas. Herved opnås en højere elvirkningsgrad og en renere forbrænding. I processen opvarmes træpillerne i en forgasser til 875 grader. Dette foregår i en iltfri atmosfære, der forhindrer træet i at brænde. Gassen fra træet frigøres i stedet. Efterfølgende tilføres luft, så temperaturen stiger til over 900 grader, og gassen ledes nu igennem en katalysator. Herved omdannes tjærestoffer i gassen til kulilte og brint. Så nedkøles gassen til 200 grader, og resturenheder udskilles gennem et filter.
Hvis gassen afbrændes i en kedel nu, vil den producere grøn fjernvarme. Men på dette biomassekraftvarmeanlæg renser vi den grønne gas yderligere, før den afbrændes i gasmotorer. Herved produceres både grøn strøm og grøn varme. Anlægget er verdens største forgasningsanlæg af sin art, og det leverer sammen med biomassekedelanlægget 87% af vores varmeproduktion. Forgasning er CO2-neutral og meget ren, og værket har opnået stor bevågenhed fra klimaministre og forskere fra ind- og udland. Ja, interessen er så stor, at vi fra udviklingsfonde har fået tilført et 2-cifret millionbeløb til at forske i yderligere forædling af forgasningen med henblik på at kunne forvandle træ til flydende brændstof. I den vestlige bydel er Skive Fjernvarme i fuld gang med projektering af et nyt CO2-neutralt flisfyret kedelanlæg. Med denne placering kan flere få glæde af billig og miljørigtig varme. Værket er forberedt til at kunne aftage geotermisk energi fra Vestsalling, hvis der viser sig at være en gevinst ved at udnytte det varme vand i undergrunden her. I Skive kan vi producere grøn strøm og miljørigtig fjernvarme, der kan reguleres efter udbud og efterspørgsel. Vi har fulgt den samfundsmæssige udvikling fra at producere fjernvarme ved simpel opvarmning til i dag at være et energiproduktionsanlæg. Og vi vil fortsat være en vigtig del af udviklingen inden for energiområdet. Ikke blot i Skive, men i hele Danmark. Skive Fjernvarme ejes af brugerne, og det er vores målsætning at levere varme og strøm til os alle så billigt, miljørigtigt og enkelt som overhovedet muligt. Emil? Alt hvad du behøver er bare at åbne for varmen. Har du slukket for ovnen? Og tænde på kontakten.